Du har ringet til Himlens kundeservice. Tast 1, hvis du vil til himlen. Tast 2, hvis du vil til helvede. Ja, jeg skal i hvert fald i himlen. Du har nu følgende valgmuligheder. Tast 1, hvis du har taget imod, hvad Jesus Kristus har gjort for dig. Tast 2, hvis du har været en god muslim og skal mødes med jomfruer. Tast 3, hvis du skal til det ultimative nirvana. Tast 4, hvis du er et godt menneske og fortjener at komme i himlen. Selvfølgelig er jeg et godt menneske. Alle vores medarbejdere er desværre optaget. Du vil blive betjent hurtigst muligt. Nå. Hvad er det for en service? Jeg skal vente. Tjerne musik. Vore medarbejdere er stadig optaget. Du er nu nummer 1 i ventekøen. Går det langsomt, mand. Kom nu. Himlens kundeservice, du taler med Peter. Jeg er et godt menneske. Jeg fortjener at komme i himlen. Jeg kan se her i din journal, at det ikke er helt rigtigt. Jo. Der er kun en måde at komme i himlen på, og det er ved at leve et pletfrit liv, eller kende nogen, der har. Jamen, det har jeg. Ja, okay, men din journal siger altså, at du blandt andet har stjålet og løjet før. Nej, jeg har aldrig stjålet før. Det har jeg bare ikke. Der står her, at du har skrevet forkerte beløb til forsikringsselskabet. Nå ja, det var lige en smutter. Så jeg kan desværre ikke hjælpe dig. Jeg må henvise dig til underetagen. Jamen. Ha' en god dag.